Flere end 380.000 af voksne og over 20.000 børn i Danmark føler sig hvert år svært ensomme. Mars mod ensomhed er et koncept, der i samarbejde med 38 kommuner og med støtte fra Middelfart Sparekasse og Standout Media sætter fokus på problemet. Patrick Kakirli er for tiden i gang med en længere tur fra Bornholm, der startede den 16. august og slutter den 10. oktober i Esbjerg på i alt 1600 km. Om lidt går turen fra Axeltorv i Kolding, og det er lidt af en særlig dag for Patrick. Vi har spist et stykke. Patrick havde fødselsdag denne torsdag og blev fejret med maner på Axeltorv med sang og kage. Lad os høre om den store tur, som han er i fuld gang med at gå. Jamen, jeg er lige nu ude og udføre Mars mod ensomhed, en 1600 km lang vandring gennem Danmark, hvor det er, jeg simpelthen ikke må gå, medmindre jeg har fødselskab. Det gør jeg simpelthen for at sætte fokus på ensomhed som sundheds- og samfundsudfordring, såvel som at samle penge ind til velgørenhed. Hvordan er den her idé opstået til det her? Jeg har igennem mange år kæmpet med mentale helbred og følte mig ufrivillig og ensom efter en hård og turbulent opvækst på skiftende opholdssteder og i plejefamilie. Og i 2016, der skete der noget i mit liv, der gjorde, at jeg fik en platform og et talerør, og det var vigtigt for mig, at jeg brugte det til at gøre noget godt, så det er derfor, jeg startede Mars mod ensomhed. Og der er jo nogle regler, når du går turen. Ja. Jamen, konceptet for Mars mod ensomhed er, at jeg ikke må gå, medmindre jeg har fællesskab, ellers skal jeg stå stille. På den måde håber jeg på, at min vandring kan blive symbol på vigtigheden af fællesskab og social ansvarlighed i kampen mod ensomhed. Og hvad sker der, når du står stille? Venter du så på, at der kommer nogen? Det gør jeg i hvert fald. Jeg har prøvet at stå stille to gange i 2017 og en gang i 2018. Og alle tre gange stod jeg stille i en time, halvanden time ad gangen. Og når det var, jeg stod stille, så skrev jeg bare ud på Facebook, at jeg stod stille, og hvor jeg var henne. Og så kom der sådan nogen mig til undsætning. Og i dag er en lidt speciel dag for dig, og tillykke med fødselsdagen. Du har fået lidt af fødselsdagskage også. Fødselsdagskage, fødselsdagssang og mennesker omkring mig, som har været super søde og rare. Og jeg kunne ikke rigtig forestille mig at fejre det på en bedre måde. Og der er også rimelig god opbakning her på Axeltorv i Kolding. Ja, absolut. Både i dag og altså, samtlige etaper, jeg har vandret indtil nu, har jeg oplevet enormt stor opbakning. Så jeg er meget glad, meget tilfreds og meget taknemmelig. Og du har jo været ud på en del tur efterhånden. Hvor mange plejer at gå sammen med dig? Det varierer meget fra etap til etap. Da det var, jeg ankom med færgen fra Bøjden til Fyns Hav, stod der lidt over 100 mennesker og ventede på mig. Og dagen efter var vi også lidt over 100. Dagen efter den var vi måske 20. Og altså, det kan variere meget. Ja. Og hvad giver det dig at have så mange at gå sammen med? Nå, men det giver mig jo det, at jeg, hvad skal man sige, jeg... Mars mod ensomhed er jo mit hjertebarn, og det betyder utrolig meget for mig, at når folk, som jeg ikke umiddelbart har en relation til, støtter op om mig og mit hjertebarn. Det, med den opvækst, som jeg har haft, så kan jeg ikke rigtig fortælle dig nok, hvor meget det her egentlig betyder for mig. Og det bliver jo til rigtig mange kilometer. Hvordan er det at gå så meget? I år skal jeg vandre 1600 km, og indtil nu har jeg, altså jeg er næsten halvvejs på min vandring her, så omkring 800. Og indtil nu har jeg det fysisk fint. Der er ikke nogen steder, det gør ondt, der er ikke nogen steder, hvor jeg er øm, og jeg føler mig i god form. Jeg har så også trænet utrolig meget op til den her tur. Lad ikke maven og dobbelthagen snyde af. Jeg er i rimelig god form. Og hvor slidt er dine sko efterhånden? De holder sig egentlig overraskende godt, synes jeg. Men jeg kunne godt forestille mig, at når jeg er færdig med den natur, så skal jeg måske ud og finde et par nye støvler. Og under turen, der skal du også have lidt mad og drikke. Hvordan klarer du den? I år samarbejder jeg med 38 kommuner og DGI, og det er langt hen ad vejen af mine samarbejdspartner, som har sørget for, at jeg ikke mangler noget på min tur. Så der er rigelig proviant? Der er mere end rigeligt, ja. Under turen skal du også overnatte nogle steder. Hvor foregår det? Jamen igen, det er mine samarbejdspartner, som har sørget for, at jeg ikke mangler noget. Så jeg er blevet indlogeret på herberger, vandrehjem, forsorgshjem, KFM soldaterhjem, højskoler, efterskoler, nogle gange også et hotel. Det er meget forskelligt. Og så er det vel let at falde i søvn om aftenen efter sådan en tur? Ja, der går ikke lang tid fra, at jeg lægger mig ned, til jeg falder i søvn.
Og i dag om lidt, der går turen jo afsted. Hvor skal du henad? Jeg skal til Fredericia. Ja. Og hvilke følgeskab får du med herfra? Jamen, der er nogle forskellige personer her. Borgmesteren står bag mig her, og der er nogle lidt forskellige. Der er også cykling uden alder, som der deltager. Og, så der, vi kommer til at være en god håndfuld mennesker, som ja, skal ud og gå en lille tur her. Rigtig god tur. Mange tak for det. Det var snak med Patrick, jeg fik her. Han har fødselsdag i dag, og har altså ikke tid til at blive hjemme og fejre det. Om lidt går turen her fra Kolding imod Fredericia. Thank you.